her i Vejle foran et af vores nye funkishus, som er under opførelse. Huset er opført som et lavenergihus, og det er vundet i en arkitektkonkurrence med Vejle Kommune. Vi går ind og kigger på huset og konstruktionen. Her ser I produktet. Produktet er en 40 cm massiv porbeton-elementer fra Hobluså Danmark. Her sparer vi egentlig murfilten, bagmurene, facaden, men det gør vi ikke helt. Det er jo egentlig et produkt, alt hele. Og det er det, der gør, at vi kan lave det som lavenergihus. Hele ideen i funkishuset her har været ligesom at tage udgangspunkt i kundens idé. Og det var, at de gerne ville have en børneafdeling med 3 børneværelser i den ene ende af huset, og så ville de gerne have en voksenafdeling i den anden ende. Samtidig så ønskede de også at få et kontor i forbindelse med køkkenalrum og stuen. Her har vi så valgt, at køkken og stuen er ligesom sammenhængende, men inde i stuen har vi jo hævet loftet ca. 80 cm for ligesom at skabe en større rumfornemmelse. Her kan I se, der bruger vi stusfuankerne. Det er til at holde facademuren og skillevæggene sammen. Derovre ser der en kavindstang. Den går hele vejen ned og fastgjort det i sok. Der er den nedstøbt. Og så skal den fastmonteres op i spærrekonstruktionen. Her har vi jo blokkene, som de ser ud, når de lige er opsat af montøren. Og her kan man så se, at vi er begyndt at sætte filt på hjørnerne, filt ind i falsene. Og det første lag pudse er ligesom lagt på nettet. Og når vi så ligesom kommer lidt videre i forløbet, jamen, så bliver der sat net op over hele facaden. Og så bliver det igen pudset over endnu en gang. Og så kan vi gå om og se, hvordan det færdige resultat så ser ud om på den anden side af huset. Her ser vi som sagt det færdige resultat, når det sidste lag puds er lagt på, jamen så får vi en overflade, som har en struktur i en grovhed eller en finhed, som man ønsker, og det kan fås i forskellige slags. Her har kunden valgt at få den i den her struktur.